der, for jeg havde slet ikke øjnene på, at du skal stå her. Jeg sad bare med hovedet retstammen der, jeg var lige ved bare at køre videre. Ja, jeg ved det godt, men... Brug krydset, mand. Ja, når det er så lidt, så kan det godt betale sig op. Ja, okay. Ja, det sparer tid, det er godt. Ja. Godt arbejde, Mikkel. Ja, det går godt herop. Nå, ja. Den er hurtigere end den der. Den der er god. Den der er god. Du er hurtigere i den der, end du er i den her. Jeg er ret sikker på, at den er hurtigere. Altså, den her er hurtigere på toppen. Men den der drejer bedre. Jeg synes bare, det er modsat. Okay. Jeg synes, den her er svært ved at få bremsepunkterne styret ind med, og den hopper lidt for meget, og... Nå. Det vil tiden vise. Men vi får ikke sat rekordtider i dag, tror jeg. Ikke nu i det her heat. Vi får ikke sat rekordtider i det her heat. Hvad? Daniel, lad os lige falde helt bagerst her, og så tager vi dem på første. Så får vi bedst plads. Og så venter vi lige til de helt i røven af os derovre, inden vi kører. Deroppe, ikke? Ja.
så kører vi. Så det vil sige, at vi kører nu. Så, så har vi lidt afstand.
tage næste runde også? Ja. Jeg starter på næste runde. Jeg kører videre. Du skal jo egentlig ind og have en anden. Hvorfor det? Et, fordi at det siger reglerne. To, fordi den der ikke kører en halv time mere. Jo, for vi har lige fyldt den op til kvart, mand. Så vi holder en pause. Vi prøver noget andet. Vi får alligevel ikke sat nogen rekordtider i dag.